Velkommen indenfor her i Unibet Expert TV-studiet. Den tyske Bundesliga fik gang i forårssæsonen for en uge siden. Nu skal vi i gang med anden runde, og en af de kampe, vi skal kigge på, det er Mainz mod Borussia Mönchengladbach. To hold, som tabte forårspremieren forleden. Sagt, hvad så den her gang? Hvad skal vi kigge efter? Nu bliver min gode kollega Per Marksen her gjort opmærksom på, at Gladbach har en hel masse skader, og det er han jo sådan set en god pointe i, så jeg havde altså rigtig god fidus, da jeg så den her kamp annonceret til, at Gladbach kunne genetablere det her fine niveau. De jo ramte hen over efteråret efter en rigtig dårlig start. Mainz vandt den omvendte kamp i Mönchengladbach med 2-1, men det var jo netop midt i denne her deprimerende dårlige åbning for et af de helt store hold i sidste sæson i den tyske Bundesliga, kostede Lucien Favre jobbet som cheftræner. Jeg tror, det kan blive underholdende. Jeg tror, det kan blive målrigt. Jeg synes, det er en kamp, der nu er på de her præmisser meget, meget svær at forudse. Men jeg går på en del mål over 2,5. Det ligger fint i tråd med det, jeg har kigget på, nemlig at begge hold de skal score i kampen. Altså, selvom Gladbach tabte premieren til Dortmund, så fik de trods alt scoret. Mainz scorer næsten altid på hjemmebane, som du siger. Vandt også den omvendte kamp med 2-1. Så at begge hold scorer, vil jeg godt kaste en del penge efter. Yes, og det vil jeg også. Og jeg kan da lige bygge et par argumenter mere på. Jeg tror, at en af grundene til, at de var så dorske mod Ingolstadt, det var fordi, at der er noget transfervirak omkring Yunus Mali, den store midtbanestjerne hos Mainz. Nu er der lagt låg på, at han bliver i Mainz i hvert fald indtil sommer, og så ryger han nok til Dortmund. Mm-hmm. Så jeg tror, der er noget, der er blevet løftet fra hans skulder. Generelt så er de gode hjemme, og så er Gladbach altså stadigvæk et hold, der, undskyld jeg siger det, lukker alt for mange mål ind. 33 af slagsen, det er to mere end bundgruppen fra Hannover. Og taget i betragtning, at anfører Granit Xhaka, han er ganske vist ikke skadet, men han er i skammekronen i endnu to kampe, så er det her bare en kamp, som for mig at se må byde på mål. Det kan blive en åben kamp, ikke? Den kan blive åben. Det skal nok blive sjovt. Jeg glæder os til. Måske en kamp, man skal tænde for at sidde og lade sig underholde hjemme i sofaen og måske spille lidt på. Mange mål, og begge hold scorer, hvis vi tre skal få ret. We'll be right back.